Hej og velkommen til min YouTube-kanal igen. Jeg sagde jo, at der kommer part 2, og det er der nu. Af vores lille taste-test. Og det er mig igen. Ja. Jeg har sådan nogle Oreo remix med, og det er dem, vi smager først. Ja. Og jeg har sådan nogle her med. Jeg har aldrig smagt dem før. Jeg har aldrig set dem før. Heller ikke mig. Men skal vi ikke bare prøve? Jo, først Oreo'en. Først Oreo. En lille bit smule svær. Det dufter. Det dufter meget. Hvis I kunne dufte det her lige nu, vil I dø. Og se, ligesom der er noget hvid, og så på den anden side er der sådan noget lyserødt. Så lagt det lidt med jordbær og... Ja, jeg tror det er jordbær. Ja. Jeg vil gerne lige her. Ja, 3. Okay. Meget godt. Altså, det smager Oreo med bare sådan ekstra sådan, hvad nu det hedder det der? Hindbær, tror jeg. Var det hindbær? Tror jeg. Ja, bare noget med ekstra smag. Sådan jordbær eller hindbær. Jordbær eller hindbær. Ja. Okay. Det smager meget godt. 10 ud af 10. 9,5 ud af 10. Nu tager vi det her. Okay, vi åbner den lige. Kommer tilbage om lidt. Så har vi åbnet dem, og de ser sådan her ud. Ja. Det er ligesom, der tog sådan nogle små riller i-agtigt. Hvis vi nu lige... Jeg knækker den lige over. Okay, der er sådan noget lyserødt indeni. Man kan ikke se det så meget på kameraet, men der er sådan noget lyserødt. Lyserødt hvidt. Jeg synes, det er lyserødt. Det ser godt ud. Ja. Ej, det dufter godt. Prøv det. Okay, skal vi prøve? 3, 2, 1. Jeg elsker det. Det er meget crunchy. Ja. Ej, det er godt. Det er meget godt. Jeg vil rate den her. Hvad vil du rate den? 10 ud af 10. 10 ud af 10 eller hvad? Jeg vil nok rate den også 10 ud af 10. Det er sygt god. Elsker den. Og der kommer en part 3 på et eller andet tidspunkt. Vi ved så ikke lige hvornår. Ja.